Last time you were here, we talked about our Egjordi Mors. Egjordi igen. Og det er ikke med vilje. Og det er bare et eksempel på, hvordan vi tænker meget ens her i gruppen. Og vi tænker, at vi bruger det samme sprog, uden egentlig at tænke over, hvorfor vi hopper i. Det er indimellem så er det en lille smule vanskeligt for Arme Jade, hvor vi pludselig kommer til at tale dansk. Men hun er heldigvis hurtig til at gøre os opmærksom på det. Sidste gang I var her, der talte vi om vores nærmeste nulevende slægtninge, chimpanserne. I dag der vil vi tale en lille smule om vores nærmeste uddøde slægtninge, nemlig neandertalerne. Og dem kender I alle sammen i flere forskellige sammenhænge og ved, at de har en lang historie. De har også en, og de har været med os i et stykke tid. Biologisk set har de jo været med os i rigtig lang tid, men vi har kendt til dem i godt 150 år. Og det, som vi lige vil tale om her nu, det er de forskellige neandertal historier og hvad neandertalerne har betydet for os. Her ser I en del af kraniet fra en neandertal. Den første neandertal, som man blev anerkendt for at være en neandertal, blev fundet i Tyskland i Neandertal. Der er navnet. Det blev fundet i 1856. Her kan I se sådan nogenlunde den udbredelse, som neandertalerne de har haft. Altså dækker hele det europæiske område og et Mellemøsten og stykke ind i Asien. Her ser I et slægtskabstræ. Og vi ser nogle af de tidlige menneskearter, de forskellige mennesketyper, som alle sammen kom fra Afrika, og det er vores dybe afrikanske historie, så vi kan se helt deroppe i venstre hjørne, at der har vi sådan en del af slægtskabstræet, hvor Homo sapiens og neandertaler, de hænger sammen. Billedet er lidt mere komplekst, og der er flere grene på, og der er flere forskellige arter. Mikkel her vil introducere en af de andre arter, som også ligger ret tæt på deroppe i venstre hjørne. Da man første gang opdagede neandertaler, så var der stor diskussion om, hvad er det her? Og en sur professor fra Bonn, han mente, at det her, det er intet andet end en kosak fra Mongoliet, som på sin vej gennem Tyskland til Frankrig kryb ind i en hule og døde. Og han havde sådan, måske sådan lidt store knogler, men det var helt naturligt, mente den her tyske professor, at for de her lidt mere primitive og måske også lidt stærkere folk, som kom fra Mongoliet. Så det var den måde, han fik det til at passe. Thomas Henry Huxley, der også var kendt som Darwins bulldog, en varm fortaler for evolutionsteorien i 1850'erne, 60'erne, 70'erne. Han mente ikke, at der var tale om en mellemform, og skrev, at på ingen måde kan disse neandertalknogler anses for at være efterladenskaber fra en mellemform mellem mennesker og aber. Altså, det var ikke noget missing link, man havde fundet, og han lavede også en tegning af, hvordan han forestillede sig, at det her menneske ville have set ud. Og det er faktisk en af de første tegninger, vi har af neandertalerne. Og den har allerede nogle af de træk, som den så fik, som arten fik forfinet omkring år 1900, hvor neandertalerne blev opfattet som vores primitive fætter. Lidt ubegavet, primitiv, behåret og abeagtig. Alt det, som vi ikke skulle være. Alt det, som vi ikke så os selv som. Hvor vi som Homo sapiens var præcis det modsatte. Vi var højt begavet, og vi havde faktisk næsten ikke noget pels. Og vi var på alle måder overlegne. Og det var vi også åndeligt set. Det her billede af den arketypiske hulemand, der er også et billede, som slog igennem i populær litteraturen og i filmen. Og der findes et hav af neandertalfilm med primitive forfædre, som på en eller anden måde dukker op igen i nutiden. Nogle af dem har været frosset ned, og andre drikker en eller anden drik og får deres indre neandertal frem. Stort set alle de her film, og hvis man skal se dem som over en kamp, det er, at de er ufattelig dårlige. Men de er samtidig ustyrlige morsomme at se i en gruppe. Den er hård at se alene.
Så sæt jer sammen, hold filmaften og se nogle af de her neandertal film, de, så er I sikre på at have en rigtig, rigtig morsom, en rigtig morsom aften. Men efterhånden, i 1980'erne og 90'erne og det 21. århundrede, så begyndte vores billede af neandertalerne at ændre sig. Og man så dem i højere grad som mennesker ligesom os. Som en anden type menneske, men stadigvæk et menneske. Og her, som I kan se på højre side på det her bogomslag, hvor man har lavet en rekonstruktion af en neandertal dreng, ser vi et helt andet billede end det her primitive, behårede bæst. Vi ser en fin lille dreng med fine træk, lys hud, blå øjne og rødt hår. Altså at en helt anden neandertal end den neandertal, som vi kender. Hvis vi skal lave nogle ganske korte karaktertræk af neandertalerne, så nu kigger på de fysiske forskelle på neandertalere og homo sapiens. Ja, hvad er så det? Jo, når vi nu kigger på de to profilbilleder her, så kan man se, at der er nogle forskelle. Neandertalerne havde ikke nogen hage, ligesom homo sapiens har. Neandertalerne havde også nogle lidt kraftigere øjenbryn, end homo sapiens har. Det er også ganske tydeligt. Men som jeg også kan se, så havde neandertalerne også en større hjerne end professoren, som står der lige ved siden af. Og det var en af de ting, som man kunne se ved neandertalerne, at deres hjerner, deres hjernestørrelse, var større end homo sapiens. Det passede selvfølgelig ikke særlig godt på det, at de skulle være primitive, men det valgte rigtig mange at se bort fra i 1900-tallet, undtagen i ét land, nemlig i Danmark, hvor man mente, at neandertalerne de var noget særligt. En af dem, der mente det, det var Nobelprisvinderen i litteratur, Johannes V. Jensen, som havde den her idé, som var støttet af nogle af hans kolleger inden fra de antropologiske videnskaber, at danskerne stammede fra en ædel art af neandertalere, som var klogere, dygtigere, smukkere og stærkere end alle andre. Og det var også det, man kunne se i den danske befolkning i dag, det man kunne se i vikingerne, at man var smukkere, stærkere og klogere end alle mulige andre. Og et eksempel, som Johannes V. Jensen han pegede på, det var ham her. Og ham kender I nok. H.C. Andersen. Der, ifølge Johannes V. Jensen, var tydelig neandertaltræk. Og det var altså et kompliment. Det ville være en fornærmelse i alle andre lande i verden. Det var selvfølgelig noget sludder, det som Johannes V. Jensen han sagde. Og han sagde det heller ikke på noget videnskabeligt grundlag, om end han mente at have videnskabelig dækning for det. Men han havde dog ret på et punkt. At vi alle sammen bærer noget neandertal i os. I hvert fald alle os, som har, eller alle dem, der har en nylig oprindelse uden for Afrika. At vi bærer alle sammen på en vis del neandertal DNA, så vi har vores neandertal med os. Men det var ikke sådan, som Johannes V. Jensen han forestillede sig. Hvad vi ved i dag om neandertal og neandertal DNA, det vil Mikkel fortælle nærmere om nu.